Jeg ved ikke, hvad du er. Eller hvad du er i stand til. Men mennesker er døde i dit nærvær. Og mennesker har fået et nyt liv i dit nærvær. Jeg tror, at du er død. Du håber måske. Jeg har bare et spørgsmål. Det var ikke så et spøgelse. Ona nije ta devojka koja se predstavlja. Ona ne donesi sreću. No, ti čisti džavo. You are here for the evil heaven, oh my. I will for sonnes med dig. Var det noget, du tænkte, at det skulle lade sig gøre?